Vil du ikke starte den? Jo, men jeg tænker også bare, der står en. Vi har lige taget hendes plads lidt. Hun forstår heller ikke, at det skal være lige her, men det skal det bare være. Men velkommen til endnu en video her på vores Esther-kanal. Er ja. Det, ja, det er det blevet nu. Det er det blevet. Det er mere fordi, vi ved ikke rigtig, hvor hun er fra hende der. Hvor tænkte hun også være fra Skandinavien? Jamen. Hun står virkelig, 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 virkelig godt. Men vi står simpelthen her på Sri Lanka foran Rio All Inclusive Hotel. Det er et 5-stjernet luksushotel her på Sri Lanka. Her bor vi simpelthen, så nu vil vi vise jer rundt. Og vi betaler altså 1200 kroner per overnatning for det. Men det er altså så også med den vildeste morgenmad, som I kommer til at se senere. Den vildeste frokost, den vildeste aftensmad og de vildeste drinks. Det har jeg ikke smagt. 5 stjerner Sri Lanka. Nu er vi simpelthen kommet op til indgangen her. Vi skynder os foran den der rum, fordi så tjek, kom, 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 kom. Hold da op, prøv at se, der stod lige en lille Sri Lankaner. Men i hvert fald, vi er kommet ind på hotellet nu, og overvej lige, hvor stort det er. Der er mere end 4-500 værelser. Hotellet ligger cirka 2 timer fra Colombo, som er hovedstaden, hvor man også lander. Og jeg koger som en sindssyg hello. Og de er så flinke, alle medarbejderne. I fatter ikke, der er medarbejdere tjenere, så vi trise over det hele. Hvis man ringer til dem, de står der, bum, sådan her, 5 sekunder skal de bruge. Men det er også fordi, at befolkningstallet her på Sri Lanka, det ligger omkring de 22 millioner mennesker med. Og du mener så, at 22 millioner arbejder her, eller? Altså, der er nok 21 af dem, der arbejder her, eller sådan noget. Der er i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig mange. Prøv at se, der kommer også kun 3 der. Prøv at se, de arbejder altså også. Det er altså rigtig, rigtig det er mange. Gæster. Dem der? Ja, det er gæster. Det ved du sgu ikke. Hello. No. Where are you from? Sri Lanka. Nice, nice, nice. Prøv at se, det var det, jeg sagde, de arbejdede her, mormor. Ja, de arbejdede her. De var bare ikke kommet i arbejdstøjet endnu, de er lige mødt ind. De er lige mødt ind, altså ærligt talt. Når I skal vide her om Sri Lanka, det er æder med en befolkning her. De er et hårdt arbejdende folk. 20 timer om dagen arbejder de hver især. Det er helt åndssvagt. De møder ind klokken 4 om natten, og så er de først fri klokken 12 om aftenen. Prøv lige at se poolen, venner. Der er 4 forskellige pools her på hotellet, og det her det er den største af dem. Det er voksenpoolen, hvor der også er en bar over i det fjerne. Det kan måske være, at man lige skulle have en bitte drink senere, hvem ved. 35 grader, jeg har sagt det flere gange. UV på 14, jeg koger, det er helt sindssygt, venner. Og mamma han bader her ligge i de her dage, fordi vi har mistet vores solcreme. Og mamma han mener, at hans kinder, de begynder at være, at du siger, at du får varme i kinderne efter 5-7 minutter i solen. Jamen det er rigtigt. Altså det er rigtigt. Men det er så også fordi, vi har så travlt med at redigere, men jeg har bare sagt, at jamen, det er rigtigt. Man skal ikke lægge sig ned til poolen, hvis man ikke har solcreme med. Og jeg gider simpelthen heller ikke til at købe en ny, fordi der er kun én dag tilbage. Så kan jeg lige så godt bare blive på værelset. Ej, okay. Det gider vi ikke snakke mere om. Du har ikke været i solen i mange dage. Pas nu på mig med os nu. Ja. Det er bare allerede det her nu. Hvor er den henne deroppe? Det er varmt. Kan du mærke det i kinderne? Jamen det kommer jeg jo til. Du bliver sådan en lille rødhætte, men du var også en lille rødhætte, da du var yngre. Det skal vi ikke snakke om, fordi at det her er en video, hvor vi viser hotellet, eller vi snakker om dig og FDF og Spider. Nu kom vi faktisk til at snakke om solen. Jamen i hvert fald, voksenpoolen, det er ikke noget for mig. Det er gamle mennesker, der drikker drinks, der bare kysser og kysser myser og krammer med deres elskede ude i poolen. Nej, ikke i poolen. Jo, i poolen, og det gider jeg simpelthen ikke se på. Det her til gengæld, det er mig. Det er aktivitetspoolen. Her holder jeg til cirka 10 gange om dagen. Vi spiller vandpolo, vi spiller vandvolleyball, vi hygger os bare. Det er mig, der står for alle aktiviteterne. Jeg har faktisk lidt taget deres job, de der små Sri Lankanere. Så der arbejder 21 millioner og en. Jeg får ikke løn, jeg gør det af egen fri vilje. Det er sådan en lille frivillig organisation, jeg har lavet hernede. Den hedder Palugo Company. Den hedder faktisk Palugo Børn. Åh, det var dejligt. Pas så er der skyld. Dæmme nu. Ja, du skal bare passe på. Nu tager jeg den, mens der er skygge. Lige nu der får jeg noget ud af pengene. Du har tabt dig. Det der, det var stenhårdt. Jeg kunne ikke mærke det. Ærligt selv, kan du komme op derfra, min ven? Vi skal over og vise den her pool også over. Det er jo et luksushotel, det her. Prøv at se, endnu en kæmpe stor pool. Og så det fedeste, det er simpelthen, at der er de her liggestol her i beton. Så det vil så sige, at du får nogle gevaldige liggestol, ligesom hvis du har ligget på plejehjem eller været på sygehuset i 10 dage uden at blive vendt. I hvert fald, man skal kun lige tage 10 minutter på hver side. Det er måske lidt svært at lægge på maven på den. Øj, et hakkebræt. Hello. Good morning. Det er en hilsen herude i Asien. Se lige et lækkert virvar, man kommer ind til. Det her i midten, det rører jeg ikke. Det er alt muligt af deres hjemmelavede yoghurt. Og det ser rigtig, rigtig godt ud herovre, men det smager virkelig, virkelig, virkelig dårligt. Prøv lige at se, mamma. Ej, det er ikke noget, jeg har lyst til det der. Det er alt muligt uhomsk. Så har de alle mulige konservesdåser, hvor der er frugt her. Så nu, ej, det spiser jeg heller ikke af. Og så herover det rører jeg heller ikke. Jeg har faktisk slet ikke været over i nærheden af det her. Puh, det lugter. Det kan jeg ikke lide så noget. Det er bare mig, der ikke kan lide. Hvis du tænker på det herovre, så har du så meget lækker drikkevarer her. Hi, brother. How are you? Hello. Normalt så plejer de også at have iskaffe, men det har de så ikke lige i dag. Det er lidt uheldigt nu, hvor vi filmer, så viser det sig ikke lige fra sin bedste side. Der er almindelige pandekager med chokolade, der er vafler, der er cappuccino french toast, altså kaffe french toast, og så er der almindelig french toast. Det her, det er for forhånd, og så er der alt muligt sild til. Og så herovre, det bliver jeg nødt til at nævne, de har guldkorn, og de er seriøst klamme. Ej, okay, jeg bliver ved med at sige, at det bliver vildere og vildere, men det gør jeg også. Prøv lige at sige bacon. Det der, det er en formidabel god bacon. Det er lige som det skal være, det der. Good morning, how are you? Det er altså kokken, det der, det er the cook, the chef, the boss, og så har vi også bare de gode ting herinde. Det er alt muligt vildt brød
og kage og sådan noget. Det er det, man får driller af. Det har vi lidt af i forvejen. Deres frugtstation. Der er alt, hvad hjertet begærer og mere til. De har endda den der frugt, som der lugter af prut. Papaya. Det lugter virkelig, virkelig, virkelig og smager af prut. Nej, det smager godt. Nej, det gør det ikke. Mamma, han elsker det, men jeg kender ikke andre, der godt kan lide det. Kan I godt lide papaya? Prøv lige hurtigt at skrive ned i kommentarfeltet, fordi jeg synes ikke, det er så lækkert. Og meget på ting, der ikke var lækre, så skal I næsten lige se, hvad vi fandt i maden. Nu bakker jeg. Det er det klammeste, jeg nogensinde har set. Ej, jeg får seriøst også dårligt. My friend, I think this was an animal in the chicken. Vi holder op til værelset. Værelse 4005, og det er simpelthen her. Hallo, hvad jeg ikke har tilbragt den seneste uge, så kom indenfor. Dejlig aircondition. Der er iskoldt, hver gang man går ind på værelset. Dejlig fint værelse. Har lige ligget og sovet her. Vi har en seng hver. Du sover dårligt? Jeg sover så dårligt på det her hotel, og jeg forstår ikke hvorfor. Det er som om, hver morgen vågner jeg klokken 5:45. Og jeg forstår ikke hvorfor. Det er bare 5:45. Det er som om, der sker et eller andet. Men jeg har stadig ikke fundet ud af, hvad det var. Kan det være fuldmåne? Jamen, det må være sådan et eller andet, fordi så er de først på nettet, og så tænker der bliver lyst 5:45. Så ruller vi gardinerne for, vågner stadig. Og jeg ved ikke, hvad det er. Og så vågner jeg, og så kigger jeg lige til min højre side, og så ligger Palo. Og så kan jeg ikke falde i søvn igen. Men det er ikke fordi, at der er nogen i Danmark, der er vågen, der er klokken 5:45, som så skriver til dig, og så begynder din telefon at bimle og bamle. Men klokken 5:45, det er cirka klokken 3 om natten i Danmark. Og hvad så? Jeg ved det ikke. Rigtig, rigtig, rigtig fin altan. Mom og vi booker selvfølgelig det billige værelse, så det vil sige, at vi har fået lorteudsigten. Vi har fået den ud til junglen. Vi kaster lige i det fjerne skimte havet, det indiske ocean, eller er det Atlanterhavet? Det er i hvert fald ikke Atlanterhavet, så tænker jeg, at det havde været lidt koldere, end det er her. Men det er super fint. Badet altså har vi herude. Ikke så meget at sige, super fint. Skal vi ikke ned i poolen i stedet for? Jo, det tænker jeg næsten, altså. Der har du virkelig tilbragt mig den tid. Ja, det er igen kaffen, så. Nej, sidst inden. Du skal nok blive surt ud i nu. Vi skal i poolen. Vi hopper ned igen, og der er også den her kæmpe scene her bag mig, hvor det er, de holder show hver eneste aften, men vi har faktisk ikke rigtig set noget af det. Til gengæld så lige ved siden af scenen, der ligger baren, hvor Palukan hele tiden hænger ud. Jamen, det her det er fuld luksus. Ærligt talt, fri drinks en hel uge. Det dyr, vi fandt i mad. Jeg har aldrig sådan oplevet noget så ulækkert. Det er jo det klammeste nogensinde. Mamma, hvorfor får du en stor fed lav ned i din mad? Jeg vil sige, det er godt, vi skal hjem i morgen. Det er sidste dag, vi finder den på. Det ligner jo bare, at det er meningen, den skal være i maden. Det var en hel lav, der var jo blevet dampet sammen med grøntsagerne. Tror du, de sammenlignede dig med en lav? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle have den. Men du der hoppet i drinksene, kan jeg se. Ja, selvfølgelig er det. Jeg har lige kværnet et par stykker her. Mamma, det er din, du allerede har drukket. Det er i hvert fald godt, at hotellet er så lækkert nu, når de ikke kan finde ud af at lave mad. Og var jeg lige den pool her om aftenen, og så med solnedgangen derude i baggrunden. Og poolbar derovre, ikke mindst. Men den er lukket, nu har vi efterhånden været hernede nogle timer. Og den lukkede klokken 18, og nu er klokken efterhånden vil være 7, og vi skal snart ind og spise, det bliver så også lækkert. Nej, det skal jeg ikke. Ja, det er rigtigt. Jeg har faktisk ikke lyst til mad. Men egentlig vil vi også have sagt af for den her video, så tusind tak, fordi I gad os med. Så er der ikke flere drinks til mig. Det var en fornøjelse, venner. Den satte sig lige i halsen, den der. Men super lækkert hotel. Jeg troede faktisk kun, vi skulle rose det, men igen, det dyr der. Det ødelagde lige lidt det hele her til sidst. Det er faktisk ufatteligt, vi har været så glade for det, fordi maden har været on point. Den har været helt igennem formidabel og drinks og det hele. Men så lige den der klamolav, som de åbenbart sammenlignede dig med. I det mindste, så var den ikke blevet bagt ind i et eller andet. Ej, mor, men nu brejer jeg mig. Vi skal ind og spise aftensmad lige om lidt. Det kan jeg simpelthen ikke. Ja! Stop. Og nu vil vi til at trække af, så vi ses. Hej, hej.